Jens Christian Svenning er professor på Aarhus Universitet ved Institut for Bioscience. Her forsker han i geografisk økologi, hvor han prøver at belyse grundlæggende spørgsmål, såsom hvad der bestemmer arters udbredelse og de store geografiske forskelle i biologisk samfundsopbygning. Jens Christian Svenning modtager Uddannelsesministeriets Eliteforskpris, som uddeles hvert år til fremragende yngre forskere af international særklasse. Prisen er på 1 million kroner til forskning og 200.000 kroner som en personlig hædersgave. Jo, min forskning den har fokus på verdens umådelige biologiske mangfoldighed. Og den har fokus på at forstå, hvordan er den mangfoldighed opstået, og hvordan bliver den opretholdt sådan fra naturens hånd. Hvad er det for nogle økologiske og evolutionære mekanismer, der opretholder den? Og så er den fokus på, hvad den biologiske mangfoldighed betyder for de økologiske systemer, men også for mennesker. Og så sidst, men ikke mindst, så har min forskning fokus på at forstå, hvad der sker med den biologiske mangfoldighed i dag, hvor at vores menneskelige aktiviteter de ændrer verden i stadig hastigere tempo. Det, der fascinerer mig i min forskning, det er først og fremmest, hvor utroligt dårligt vi forstår den biologiske mangfoldighed. Det er noget, vi har forsket i rigtig mange år, men stadigvæk så er vores forståelse af, hvad der genererer den, hvordan den opretholdes og hvad den betyder økologisk, meget begrænset. Og det sidste er utroligt vigtigt, fordi at vi ændrer på verden så hastigt, som vi gør nu, og det betyder rigtig meget for den biologiske mangfoldighed, men vi kender ikke konsekvenserne. Jeg er utrolig glad og beæret over at have modtaget Eliteforskprisen. Det er en anerkendelse, som jeg sætter utrolig stor pris på. Det er også en ordentlig sum penge, der følger med, og dem vil jeg bruge på forskningen i at forbedre vidensgrundlaget for, hvordan vi bevarer verdens mangfoldige plantediversitet, på trods af alle de her ændringer, som vi i de her årtier påfører verden.